Er det et Ariel-krog? Ej, det var sødt. Er der, Stine? Ej, men glemmer jeg, du elsker Ariel. Har du sagt tak til Stine? Ej, hvor sødt. Har du set, hvor meget vi har pakket, Stine? Der er ikke meget tilbage. Ja, og mormor, at du kom til syndes for enden. Ja, til syndes for enden. Har du sovet? Ja. Ja, det ved jeg, du også er. Ja. Nå, det var dejligt, at vi kom. Det var en lang tur. Må jeg se, Sofia, hvad du fik? Må vi se? Må vi bare se det på? Nej, det er på, så kan man også bare se. Nej, det er prinsesse Sofia. Og du hedder Sofia. Ej, hvor er det fedt, Stine. Nu venter vi bare på Simone og Jackie. De kommer også hjem. Dejligt med det sødt. Ja, det er det, ja. Så er I heldige. Nå, Sofia, din er der også fint. Ja, det synes jeg også. Nå. Ej, I har da ikke fødselsdag. Nej. Og I bliver fortalt, at jeg er storsøster. Hold lige, du tager mig på. Det er godt, det der. Nå, hun gemmer sig. Nej, Sofia, du er da glad for din kop, ikke? Du er da glad for kroppen. Hun er glad for den. Sofia er veldig sur i dag. Vi glæder os til Jackie og Simone kommer. Så vi har mad, varm lærbestad, og rejer, og frikadeller, og rødbenstad, og laks. Og der er Halloween. Det er dejligt, når mine børn vokser til, fordi jeg kom helt herud til Ringstolen. Det er nok også sidste gang, jeg holder med her. Jeg går ind i et kartoffel. Åh, hvor skete der? Hvor skete der? Må jeg se smadret, Nadia? Nej, nej, det er godt lavet. Ej, kom Holly til at kaste din krop. Se, det er fordi, den er faktisk ikke stille. Den er lige nødt til. Nej, prøv at høre, Nadia. Nå, det var ikke med vilje, Holly kastede. Nej, men hvorfor det her? Den er lige nødt på, den her. Den er nå, så limer vi den bare. Ja, det er, vi limer den bare. Hold den igen. Holly må ikke holde den igen, hvad? Ej, nu går hun ind og så Stine og topper ødelagt. Sofia, er du okay? Du må ikke være sur på Holly. Smadrer hun Sofias krop. Værsgo, men da vi kan lide det. Hey. Hvad har vi fundet? Holly, min lille dejlige ven. Holly, de der ikke tog det igen, ja? Nej. Sofia, far limer den, ikke? Hey? Jeg har så gav for Nadia. Ja. Hvad skal der ske? Holly har smadret hans kop. Se. Vi kan lige en fød. Det er så fedt. Ja, vi kan lige bare limer den. Bare limer den. Bare limer den. Ikke for at se. Hvad sker der? Hvad er det for? Ja, det ser du ikke, jeg må lide. Må jeg se, hvad du har først sige? Ej, er det Ariel? Ja, det var sætte, Stine. Ej, du har ikke engang fødselsdag. Og du har fået en kop, ikke? Sofia. Ej, hvad er det heldigt. Ja, har du sagt tak til Stine at komme hen? Stine fortæller sin lille søster. Fordi jeg er så meget kæmpe, at hun er så stor nok. Ja, hun er glad for sin kop.
Tak, kurimok. Ja.